humør til det igen. Jeg ved faktisk ikke engang, hvorfor jeg feedede. Det er ikke engang, fordi de var så onde, men da først havde begyndt at feede, de blev onde dem. Okay, Riven var onde dem, hun var fucking bitch. Så vi har bare to cancer champions på vores hold, Zoe og Ornn. What the fuck? Det er nok, jeg får taget! Så har 8 liv. Woo, chick.